Okay, det næste her, Steff, det er sådan lidt mere bøvlet. Vi har også snakket om før, det her med min brugerprofil, at man ikke rigtig kan rette den. Nu har jeg lagt et link til siden her, og det vil sige, hvis du er logget ind, så kan du klikke på siden her, og så kommer du ind på siden her, hvor du kan se de her ting her. Nu er jeg så logget ind som en administrator, så hvis jeg lige sådan skal logge ind som en anden en, så er her under admin, der er der forskellige brugerprofiler osv., og du kan se passwordet her, og brugerprofilen heroppe. Her, nu er jeg så lige inde i du kan se, at nu er jeg logget ind som den her bruger her. Og den her bruger har købt en række produkter og så videre. Nu har jeg selvfølgelig bare ikke betalt, men jeg har bare brugt det med en kode en kuponkode i webshoppen. Og henunder ændre profilbilleder, der har jeg gjort det sådan, at når man klikker på den, der kan man så se, hvilke medlemskaber der man har. Så man kan se, at den her bruger har nogle medlemskaber. Det er så det, at jeg har prøvet at illustrere her, det er, at jeg har flere forskellige plugins, som har prøvet at styre de her ting her. Det her plugins, det er så, den har påvirket her, fordi når jeg går ind på det her plugins her, og aktiverer at med profilbilledet, så bliver profilbilledet vist herovenover. Så når jeg tænder på det, så sker der et eller andet herinde på siden her. Den her er her, det er den, som jeg lige viste dig før. Det er så en anden en, som fungerer åbenbart fint til at uploade profilbilledet, men det er så også det, den kan man sige. Og det kan sådan bevares fint nok. Og så er der den her nede, som jeg ikke rigtig kan se gøre noget som helst. Så nu har jeg tre programmer her, som gør det samme. Så det er sådan lidt bøvlet, men det var for at finde en løsning, som kan virke. Jeg skal sige, at jeg tror måske, at når man aktiverer medlemskab, eller det her, nu skal jeg lige se under plugins her, at vi har at en, som måske, jeg ved ikke om den blokerede, men man kan prøve at aktivere det, deaktivere det. Det plugin, som hed, nu skal jeg se, hvad fanden var det, den hed. Det var membership, den der. Om det kan gøre noget ved det her. Men i hvert fald, så vil det være, det der er tanken, det er selvfølgelig, at brugerne kan gå ind og rette i deres profil. Så det vil sige, at hvis vi går ind og trykker på, nu kan jeg lige gå over på den anden side der, og går op, laver lige en ny en her, der, og trykker ind her. Så kommer jeg ind på siden her. Nu har jeg fjernet den nemlig herovre fra menuen, så det er derfor, at den ikke er der. Men så står der den seneste ordre, levering og så videre. Og det vil sige, at jeg siger seneste ordre her, så kan jeg ikke se noget som helst. Selvom jeg har jo lavet en membership her, men der er ikke noget, og jeg er jo medlem af de her medlemskaber, og spørgsmålet om det her, fordi at det her, det er medlemskabet, som webshoppen styrer, og ikke har noget med medlemskabet af wishlist member at gøre, eller hvordan det ligesom er i det, men det der bare vil være rart, det er, at de kan gå ind og rette i de her ting her. Så fordi jeg har jo, når jeg har købt i webshoppen, der har jeg jo været inde og tilføre en fakturaadresse, men den fremgår bare ikke her af en eller anden årsag. Så der er et eller andet, der ikke, så kan man se, så er der noget, her, der kan man selvfølgelig så styre brugernavn, password, men det er som om, det er ikke alt, man kan ændre på i en eller anden form. Så jeg ved sgu ikke, hvad fanden det er for noget. Jeg har så gjort det, jeg har fundet et plugin, som er det her, der. Og med det, der kan man, tror jeg, så kan lave profiler, hvor at brugerne selv kan styre deres egen profil med profilbilleder og så videre, måske lave en liste. Og det der kunne være fedt, det er, når man nu er en skole, at vi så kunne lave en eller anden form for side herinde, hvor man siger, se brugerprofiler, og så klikker man på den, og så kan man få en liste over alle de, som deltager på holdet, og de kan skrive noget om sig selv, og så videre, og det ville være mega fedt, hvis man kunne det, fordi det vil gøre det lidt mere personligt, og så se det, man går i klasse med, og de kunne linke til deres egen hjemmesider, og på kryds og tværs, og alt muligt mærkeligt.
Men det ved jeg ikke, om det her link, måske nogenlunde vil kunne. Det kan du nok bedre gennemskue end jeg, men så kan vi jo så købe det, og så få det til at fungere der. Men ja, det kan du tænke lidt over, om det var en løsning. Jeg har ikke kunne finde noget rigtig sådan lige omkring det, men jeg har prøvet at lave et forskelligt link til dig her om sådan noget. Så det er, hvad det handler om. Prøv at få en strømligning af det, og den her hænger så måske også lidt sammen med den her nede med omkring PDF-fakturer, som jeg lige kommer ind på i en følgende video.